for mig var det sådan et, ja, det er sådan, det er. Det er ja, hvis jeg havde været fransk og fantastisk, så havde jeg tænkt det der. Hvem den fantastiske franskmand er, som har haft så stor betydning for antropologen og europaforskeren Lisanne Wilkens forskerkarriere, ja, det vender vi tilbage til. Men vi begynder ved musikken. Jeg har forskellige forskningsprojekter, men i øjeblikket sidder jeg især med et projekt, der handler om det europæiske Melodi Grand Prix, hvor jeg vil skrive nogle ting. Og den her fascination af Melodi Grand Prix, hvor stammer den fra? Jamen, den stammer i virkeligheden fra to steder. For det første, så synes jeg, at vi ser Melodi Grand Prix derhjemme. Jeg tror, som rigtig, rigtig mange andre børnefamilier, så synes vi, at det er sådan sjovt at komme sammen en gang om året og se det her. Så det er en personlig fascination. Men for nogle år siden, altså nu arbejder jeg jo på Aarhus Universitet, som har en stor internationaliseringsproces kørende. Jeg har selv været med til at internationalisere undervisning, og jeg havde brug for nogle cases. Jeg arbejder på et fag, der hedder Europastudier. Jeg havde brug for nogle cases, hvor jeg kunne få studerende fra forskellige steder i Europa til ligesom at føle, at de havde et ejerskab i uddannelsen, og at de kunne spille ind med noget. Og for at kunne gøre det, så kræver det, at man har nogle fællesnævnere. Og det prøvede jeg med forskellige cases, hvor jeg tænkte, at jeg kunne engagere dem, både sådan nogle seriøse cases som Europaparlamentsvalg, nogle lidt mindre seriøse cases som klubfodbold i Europa, og så altså også Melodi Grand Prix, som det var tilfældigt, at vi så det et år, hvor det var særlig sjovt og særlig underholdende, og jeg tænkte, det her må man kunne gøre noget med de studerende. Og så lavede jeg et oplæg og fik dem til at diskutere, og jeg har aldrig nogensinde oplevet så meget entusiasme, engagement og pinlighed i et klasseværelse. Jeg tror, det der triggede, og som jeg tænkte, det her er enormt sjovt, det er, at der sad en gruppe mennesker, hvor der kom ligesom et fællesskab, fordi vi delte denne her utrolige pinlighed. Altså vi startede med at grine lidt hånligt af de andre efterhånden, som jeg præsenterede forskellige indslag fra forskellige steder i Europa. Men efterhånden havde alle fået grinet af hinanden og af sig selv. Alle havde oplevet den der følelse af pinlighed i fællesskabet. Og det gik op for mig, at det var et super godt udgangspunkt for at få folk til at snakke sammen om, hvad Europa er, hvad der er på spil, hvad der er vigtigt, hvem vi ikke kan lide, hvem der måske ikke skal være med, osv. osv. Og det tænkte jeg. Det er jo i virkeligheden mere interessant end bare at tale om det i undervisningen. Altså det er jo noget, man reelt kunne kigge nærmere på. Hvordan fungerer Europæisk Melodi Grand Prix som sådan en katalysator for at diskutere Europa? Så som antropolog, så er det faktisk en helt ideel case, og som man kan udlede rigtig, rigtig mange ting fra. Det er en super ideel case. Altså det er jo for det første, fordi den blander det kulturelle og det politiske og det sociale, men også fordi det er, nu er jeg jo både antropolog og europaforsker, det vil sige, som antropolog er jeg jo i høj grad interesseret i, hvad folk mener om Europa, ikke nødvendigvis, hvad politikere mener om Europa, eller hvad akademikere mener om Europa, men hvad mener herre fru Jensen og min egen familie og familierne i Irland og i Serbien, hvad mener de om Europa? Og der er Melodi Grand Prix en utrolig god case, fordi det er faktisk ikke sådan, at folk render rundt og snakker meget om Europa eller det europæiske, eller hvem der hører til. Det er heller ikke, og det betyder ikke, at de ikke har meninger om det. Det betyder bare ikke, det er ikke sådan et emne, som optager folk mest. Men når Melodi Grand Prix kommer, så engagerer folk sig pludselig, de har meninger, de har holdninger, også til alle de ekstra ting, der bliver diskuteret. Så her har man en chance for at tale med folk om det europæiske og høre, hvad de siger, mens de selv synes, det er vigtigt og interessant. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Møder du modstand mod din forskning, hvis du fortæller til andre? Jeg forsker blandt andet i Melodi Grand Prix. Hvad er det så for nogle reaktioner, du får? Altså, jeg får typisk to reaktioner, men den ene reaktion får jeg af alle, og det er den, hvad sagde du? Melodi Grand Prix, kan man det? Og så er der nogen, som så skifter over i den her, ej, hvor sjovt, det er en god idé, det kunne jeg godt forstå. Og det viser sig, når man begynder at snakke lidt, at rigtig, rigtig mange mennesker, også akademikere, ved rigtig meget om Melodi Grand Prix.
og hvad hedder det? Så det også fylder, kunne man sige, den omverdensforståelse. Men jeg møder også tit, altså den her sådan, måske ovenikøbet lidt aggressiv, at ej, det spild af penge, det spild af tid, det kan ikke være rigtigt, og det er jo ikke vigtigt, og det er jo bare virkelig, virkelig dumt. Og hvis jeg skulle forske i det, kunne jeg ikke mindst finde ud af, hvordan man afskaffer det. Hvordan imødegår du så den aggression og de indvendinger? Jamen, jeg prøver for det første at pege på, hvad er det, der er vigtigt? Hvorfor, hvad er det, man kan gøre, når man ser på Melodi Grand Prix? Udover selvfølgelig at fange folk. Og det, så, som jeg så i virkeligheden også prøver at gribe fat i, det er, at aggressionen er jo også tit båret af et helt umanerligt stort kendskab til Melodi Grand Prix. Altså, hvor man kaster sig over smagen. Fordi det, altså, Melodi Grand Prix blandt folk er jo et spørgsmål om god og dårlig smag. Altså, det skiller os, og der er nogle mennesker, for hvem det er nødvendigt at klassificere det som dårlig smag, vi ingenting har med at gøre, og der er også nogen, for hvem det her er helt fantastisk. Men det vil sige, det er også, og det gør jeg lidt med det, med, når det bliver aggressivt, at Melodi Grand Prix er et rigtig, rigtig godt tegn på, ikke bare, hvad der foregår i Europa, og hvordan vi snakker om det, men også om kampe mellem folk og elite. Hvis man ligesom forventer det til sådan en, måske handler det her også om, hvordan vi forstår hinanden, altså både de skrækkelige østeuropæere, eller de svenskerne, der tager det alt for alvorligt, eller nordmændene, som altid bliver fornærmet og ikke giver os nok point og sådan noget. Hvis vi kommer ud over det, og så kigger på, som det er jo også en måde, at vi i samfundet klassificerer hinanden på, som elite, som folk, som dem med god og dårlig smag og sådan noget, så er det lettere at få en diskussion i gang, fordi så bliver det et fokus på, eller så bliver det et spørgsmål om, man kan komme til at diskutere noget mere. Men selvfølgelig er der folk, som bare siger, ej, gå hjem. Ikke? Da du gik i gymnasiet i, gætter jeg på, slutningen af 70'erne, starten af 80'erne, var det der antropologien og drømmen om at forske i Melodi Grand Prix, der prægede dig? Nej, det var det ikke. Hvad hedder det? Altså, da jeg skulle overveje, hvad jeg gerne ville være, og ikke var særlig fornuftig, så ville jeg være Maja-forsker. Jeg ville simpelthen finde Majaernes hemmelighed. Det var sådan en passion, jeg havde, en ambition, jeg havde, som jeg synes var enormt spændende. Og det var faktisk også det, jeg skrev min magisterkonference om. Men så tænkte jeg, at jeg blev færdig i slutningen af 80'erne. Jeg blev færdig lige omkring Berlinmurens fald. Der skete utrolig mange ting i Europa. Så jeg synes, Europa blev vigtigt. Så da jeg ligesom havde løst Majaernes gåde, næsten i hvert fald, så tænkte jeg, nej, jeg kunne godt tænke mig at beskæftige mig med noget, som faktisk folk brænder for, fordi Majaerne, det er altså nørdet. Der er en lille gruppe mennesker, som synes, det her er enormt interessant. Men det er ikke rigtig interessant for rigtig mange mennesker. Og det tænker jeg, Europa var. Og de ting, der foregik i Europa. Så jeg skiftede interesse og begyndte at kigge på de kulturelle processer ved integrationen i Europa. Antropologi handler jo om at studere andre menneskers vaner og skikke og så videre. Var der noget eksistentielt på spil hos dig selv? Var der noget, du gerne ville vide om dig selv, som også fik dig ind i antropologien, eller var det kun en, kan man sige, en verdensrettighed? Nej, altså, da jeg startede med at læse antropologi, det tror jeg var noget af en protest. Altså, det var sådan et spørgsmål om, jeg er den første i min familie, som fik studentereksamen, og jeg er den første, der skulle på universitetet. Og af en eller anden grund, og i sidste øjeblik, altså, fordi jeg havde det på den ene side, universitetet, det var jeg ikke sikker, det var min familie ikke helt sikker på, måske var noget, vi gjorde. Men derudover, så havde de, at hvis vi gjorde det, skulle det i hvert fald være jura eller medicin eller noget andet ordentligt nyttigt, hvor man kunne tjene kassen og blive respekteret. Og et eller andet sted, altså jeg rejste og færdig med gymnasiet og spekulerede over, hvad vil jeg med mit liv og det her med, jeg var i Israel på det tidspunkt, og så går jeg rundt, mens jeg spekulerer over, hvad jeg skal være med mit liv. Og tænker, men så kunne jeg godt tænke mig, når jeg bliver gammel, ligesom at flytte ind i sådan et af de her samfund, jeg så, og opleve det indefra, og ligesom kunne fortælle, hvordan er det at være de her mennesker. Og det var der, hvor jeg opfandt antropologien. Så kom jeg hjem og opdagede, at det var en hel videnskab. Det var der rigtig mange mennesker, som gjorde. Jeg tror, det har noget at gøre med at være fremmed for en mand. Jeg skulle til at starte på universitetet blandt mennesker, jeg heller ikke vidste, hvem var. Så den her, sådan, jeg tror, det her ønske om at vide, hvordan er det at være nogen andre? Fordi jeg tror, det var det, jeg blev på, eller skulle være på det tidspunkt. Og hvordan er det, hvordan forstår man verden, som de forstår den? Og hvordan giver det mening i forhold til en selv? Og da jeg opdagede, at det var der sørme rigtig, altså ikke rigtig mange mennesker, men det var en videnskab, og man kunne læse den, og det var fantastisk, tænkte jeg, det vil jeg være.
Og så havde jeg en familie, som altså, satte sig ned næsten og græd, fordi at når jeg nu skulle på universitetet og spilde alt det talent på noget så unyttigt som hvad afrikanere tænkte, eller hvad andre helt fremmede og eksotiske mennesker tænkte. Ja, mejerne, det var jo mejernes gode, du ville løbe. Ja, det var mejerne for mig. Altså, men jeg havde sådan set heller ikke, på det tidspunkt, altså, det er sådan en barnedrøm. Mejerne var min, altså jeg, da jeg var 8 år og opdagede, altså jeg sad og læste ting om mejerne. Jeg vidste sådan set ikke, at jeg kunne beskæftige mig med mejerne ved at blive antropolog. Det opdagede, da jeg kom ind, og så tænkte jeg, hold det op, det er simpelthen skudt papegøjen her. Jeg kan gøre alle de ting, jeg rigtig, rigtig gerne vil. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Er der nogle særlige tænkere, som har haft betydning for din interesse for antropologien? Der er 2 tænkere, og de har både noget med hinanden at gøre, og så er de modstridende, eller 3 tænkere faktisk. Da jeg startede med at læse antropologi, så blev jeg introduceret til den franske antropolog Claude Lévi-Strauss. Han er strukturalist, og jeg synes, det var så fantastisk. Jeg synes også, det var svært, men det var den her sværhed, jeg kunne lære. Det synes jeg var utroligt spændende. Men da jeg så havde læst et stykke tid, så blev jeg introduceret til en anden fransk, ikke antropolog, men sociolog, men en sociolog, som havde været antropolog undervejs, nemlig Pierre Bourdieu. Og det synes jeg var fuldstændig genialt. Altså jeg synes, at den måde at tænke på, altså ligesom når man oplever det her sådan med, altså ikke jeg kunne have skrevet det, for det kunne jeg ikke, men det her, det kunne jeg have tænkt, altså det er sådan, jeg tænker, det er sådan, jeg forstår verden. Det synes jeg var en oplevelse, som var utrolig fantastisk, og han fascinerer mig meget, har jeg også beskæftiget mig med, som tænker, fordi den her måde at, at forstå, at vi forstår virkeligheden forskelligt, lidt afhængig af, hvor vi er i et socialt system, afhængig af, hvad for nogle relationer vi har til andre mennesker, afhængig af, hvad for en type anerkendelse vi kan gå ind og få. For mig var det sådan et, ja, det er sådan, det er. Det er ja, hvis jeg havde været fransk og fantastisk, så havde jeg tænkt det der. Så det var genkendelse? Ja, altså det var, men hvis du forstår den der genkendelse, man har med noget, man ikke vidste, man ikke forstod, men pludselig er det formuleret, og man tænker, ja, det er sådan, det er. Pierre Bourdieu var det altså, den fantastiske franskmand, der fik så stor betydning for Lisanne Wilkens egne livtag med antropologien. Faktisk blev han også manden, der med tiden fik hende til at se mere kritisk på sit eget fag. Altså i virkeligheden er Bourdieu også meget godt for eller måske meget godt billede på mine egne også nogle gange problemer med antropologien, og altså fordi jeg synes at nogle af de grunde Bourdieu brød til med antropologien og blev sociolog så meget udtalt og hardcore i stedet for det er nogle af de problemer jeg nogle gange selv kan have med antropologien. Hvor den stringens, der ligger i sociologi, og den måde ikke bare at fortolke på, men også faktisk at måle på, og ligesom sørge for, at man har mange forskellige parametre i spil, det kan jeg godt selv lide. Det vil jeg så sige, det synes jeg også godt, man kan gøre som antropolog. Jeg tror ikke, man behøver at bryde med noget som helst. Men jeg synes både, han fik måske formuleret nogle ubekvemheder ved det fag, jeg var kommet ind i, som jeg egentlig også kunne genkende. Men navnlig, så var det den her måde at tænke verden på, som bare var sådan, yes, det er sådan, det er. Hvad var det for nogle ubekvemheder? Jamen det er, der er i antropologisk, antropologi er utrolig inspirerende, utrolig fascinerende, og bringer virkelig nogle indsigter frem, så man får en ny forståelse af virkeligheden. Det antropologien ikke har, er for eksempel det her med, at når man skal fortolke, hvordan folk forstår virkeligheden. Så kan man sige, at det Bourdieu siger, man skal gøre, det er, at man skal lige vide, hvor folk står. Altså, hvem er de, og hvor står de, og hvad taler de i relation til? Og der synes jeg, at tit, som er sådan en statistisk ting, altså, vi skal vide noget om, hvor mange, hvordan, og i forhold til hvem. Og det synes jeg måske, at antropologien har en lidt nonchalant forhold til alt, hvad der hedder tal, og alt, hvad der hedder statistik, og sådan lidt at det bruger vi ikke. Jeg kunne stadig selv være studerende en standardbemærkning i... Det var på det tidspunkt jo, antropologi blev moderne, da jeg var studerende. Og det vil sige, at det var også et tidspunkt, hvor antropologer begyndte at relatere sig mere til andre fag. Og en standardkommentar i folks introduktioner til deres specialer, det var... Og så fortalte jeg dem, at jeg ikke skulle have en eneste statistik i mit speciale, og så blev de meget forbavset. Den her sådan, det bruger vi bare ikke, den slags. Det er en af de ting, som jeg tænkte, det kan vi godt bruge, men jeg har så kigget, og jeg kan ikke se, der er noget sted i antropologiens historie, der står, at man ikke må. Så
Så jeg behøver ikke at blive sociolog af det her. Jeg kan godt blive ved med at være antropolog. Din interesse for antropologien og ikke mindst Melodi Grand Prix, bliver den ved med at være lige stor, eller tænker du nogle gange, åh, det kunne være rart at gå i gang med noget helt andet? Nu er det med Melodi Grand Prix sådan, at det er et projekt, jeg har ved siden af andre forskningsprojekter, og det, sådan vil det altid være. Jeg kunne næsten ikke forestille mig, som tingene er nu, at jeg på et tidspunkt vil synes, det bliver kedeligt. Og også fordi det er ligesom en gave, der bliver ved med at give. Altså det er, at bedst som man tænker, nu kan det ikke blive værre eller mere utroligt, så kan det. Og det så vi jo her i København også. Så jeg kunne ikke på nuværende tidspunkt tænke mig, at jeg mister en interesse. Men jeg har en kontrakt med min familie. Og det er en kontrakt, der går ud på, at hvis de griber mig i at faktisk gå og synge Melodi Grand Prix-sange, mens jeg tænker på noget andet, eller hvis de griber mig i sådan ud af den blå luft og siger, var du klar over, at til Melodi Grand Prix 1986, der skete sådan og sådan og sådan, så er det på tide, at jeg skal have en pause og beskæftige mig med noget andet. Er der sådan en grundlæggende drivkraft, der får dig frem som forsker i dag? Jeg tror, at det er begejstring i virkeligheden. Altså, jeg synes, at der er så mange ting, som man kan vide noget om og finde ud af, som er spændende. Altså, jeg synes, jeg har et utroligt privilegeret job. Jeg kan komme på rigtig, rigtig mange dårlige ting at sige om dansk forskningspolitik og universiteter og nedskæringer, hvad har vi? Men helt grundlæggende, så har jeg et helt utroligt privilegeret job, som jeg er så utroligt glad for. Og jeg synes, at det her med, at jeg netop at lære nye ting. Jeg synes, at Europa er et fantastisk godt område at have som felt, fordi der er så mange forskellige mennesker, mange forskellige politiske historier, så mange forskellige kulturer, så mange forskellige måder at gøre tingene på. Så der er hele tiden noget at blive klogere på. Og der er også hele tiden altså, ny viden, man kan skabe. Så på den led, så tror jeg, at det er det der med, at jeg tror ikke, at jeg oplever det her med, at jeg gider ikke stå på arbejde. Altså tværtimod, så har jeg det her sådan med, skal jeg nu også i seng, for jeg sidder og skriver noget, eller jeg vil transkribere noget, eller jeg vil have gang i et eller andet. Jeg synes, det er helt fantastisk. Et helt fantastisk job, og et helt fantastisk privilegium at få lov til det, jeg gør. Har du et håb for din forskning? Har du et eller andet, du virkelig gerne vil opnå? Jeg kunne godt tænke mig, at der kom en større reel interesse for det europæiske. Jeg kunne godt tænke mig, at der kom noget mere fokus på, hvad der faktisk sker rundt omkring i Europa, hvad der optager andre europæere, hvad der er på spil lige nu og her, hvor der er noget, en ting på spil hos os. Der kan være noget helt andet på spil i Holland, eller i Spanien, eller i Portugal. Jeg kunne godt tænke mig, at når vi har noget, som for eksempel Europaparlamentsvalg, at vi allerede ved noget om de andre. At vi ikke sådan ligesom bare skal starte forfra på, hvordan er det nu, diskuterer de indvandrere eller ej i Spanien, ved vi noget om det. Men at vi har en interesse for de andre europæere. Og det er selvfølgelig også, altså det er selvfølgelig også det, når man sidder og kigger på Melodi Grand Prix, så kigger man på Europa efter krigstiden. Man kigger på et Europa, som skal prøve at komme overens efter 2. verdenskrig. Altså man kan sige, at Melodi Grand Prix er den kontekst, hvor europæerne lærer at tale ordentligt til hinanden. De ringer til hinanden og siger, god aften, hvordan går det i Frankfurt eller i London eller et andet sted. Det er her, hvor man tvinges til at have en civiliseret samtale. Det er det, vi ser udvikle sig i 50'erne og 60'erne i Melodi Grand Prix. Vi oplever udvidelsen, men vi oplever måske også de forfærdelige ting, som sker i Ukraine i øjeblikket. Det, altså Melodi Grand Prix på den led for mig er vinduet til et Europa, hvor der foregår så mange ting, som faktisk kommer os ved, og som også har betydning eller kan få betydning for vores egen lille fredelige hverdag. Der er jo ikke nogen, der siger, altså mener, hvis vi ser, altså Melodi Grand Prix var jo også vinduet til krigen på Balkan i 90'erne, hvor vi jo havde nogle lejligheder til at interessere os for det. Og der er en britisk journalist, der på et tidspunkt skriver, at der kommer det her Melodi Grand Prix i 1994, Sarajevo under belejring, og det andet år, at Bosnien-Herzegovina deltager. Og der er en fantastisk applaus. Altså i begge årene er det sådan nogle meget rørende øjeblikke, som kommer i Melodi Grand Prix.
og så betyder de ingenting. Altså hvor den, der er en britisk journalist, som siger, her havde Europa, eller en irsk journalist er det faktisk, som siger, her havde Europa faktisk en chance for at overveje, om vi havde en solidaritet med hinanden eller ej. Men det havde vi ikke. Så det her blev lidt ligesom at sige, hvis det havde været 2. verdenskrig, og den jødiske ghetto i Warszawa havde fået lov til at deltage i en eller anden fælles europæisk event, så ville vi have sagt, jødisk ghetto, 2 point. Det her, hvad kan man sige, den chance, der er hvert år mellem de Grand Prix, som jeg synes er vigtigt, det er at se, hvad der foregår hos de andre, og så overveje, kunne det betyde noget for os selv? Er det noget, vi skulle interessere os for? Og mit håb er, at ved at kigge på det her, ved at pege på det, og også få folk til at grine af det europæiske, fordi jeg tror, der ligger en vigtig læring i det, at synes er noget sjovt. Men der er mit håb også, at vi får opdaget, at de her mennesker optræder på den samme scene, som vi optræder på. Altså det, der foregår i deres lande, er vigtigt for os. Og det er både vigtigt for os, når muren falder og demokratiet banker på, men det er også vigtigt for os, når det viser sig, at demokratiet har svære vilkår, når det viser sig, at der kommer grænsekonflikter, og at der ligger en hel masse ting. Utrolig vigtigt. Så for mig kunne man sige, at det her er indgangsvinklen til at interessere mig og forhåbentlig en hel masse andre mennesker for de andre europæere. Det er et vældigt idealistisk håb, er det ikke? Er du idealist? Ja, jeg er nok idealist, og det tror jeg også er det, jeg gør, har noget at gøre med begejstring. Jeg er ikke idealist på den måde, at jeg tænker, at jeg har et bestemt projekt. Jeg tænker bare, nu har vi et Europa, som forsøger at samarbejde. Og derfor er det vigtigt at interessere os for, hvem det er, vi samarbejder med, og hvordan de har det. Det er ikke sådan, det er ikke nødvendigvis en politisk idealisme, men det er en oplysningsidealisme, kunne man sige. Og den er sikkert frygtelig naiv.